Det vi står med her er den spanske kappe, som er et strafferedskab, der blev brugt i den tidlige moderne tid til folk, der havde begået forbrydelser imod så den moralske orden, gadeuorden, havde forbrudt sig mod helligdagslovgivningen og eller ikke kunne betale deres bøder eller deres skat eller et eller andet. Det var sådan mindre forseelser og især sådan mod den sociale orden. Den er relateret til andre typer af skamstraffe eller beskæmmende straffe, som for eksempel træhesten eller gabestokken. Det var ligesom et redskab til at udstille folk i fællesskabets øjne. Personen, der havde nu begået en eller anden form for formastelighed, blev puttet ind i den her og fik den ind over hovedet. Og så blev de, så skulle de gå omkring i byen på hver side, ligesom flankeret af en vægter med sin morgenstjerne. Så gik man omkring der, og der samlede sig gerne en hale af gadedrenge, som fulgte med og hujede og piftede og sørgede for, at alle folk virkelig fik øje på, at her var der nogen, der gik omkring. Den er særdeles tung, så det har ikke været nogen behagelig oplevelse. Men uden tvivl så har det værste været, at man er blevet udstillet over for sine naboer og sine medborgere, som en, der ikke kunne holde sig i skindet og kunne overholde de sociale spilleregler.